Fredericia Kommune har netop solgt et stykke erhvervsjord. Den her gang har vi solgt 110.000 kvadratmeter hernede. Og det er sådan 110.000, hvor meget er det egentlig? Når man kører igennem herop, så har man nok ved at opdage, at der er ved at blive bygget en stor bygning herude, faktisk Fredericias længste. En gigant bygning. Så til sammenligning, så er den 60.000 kvadratmeter. Det er jo ikke fordi, der kommer 100.000 kvadratmeter bygning her, men det siger måske lidt om, hvor stor sådan en grund i virkeligheden er. Køber den her gang, det er noget, der hedder H2 Energy Esbjerg. Og det, de skal her, det er, at de skal distribuere brint rundt. Og hvorfor skal de så det? Ja, det er egentlig meget godt billede, sådan en blæsende dag her, hvor vindmøllerne de snorer rundt på land og i Nordsøen. Man skal jo have en eller anden måde, man kan samle al den energi op, så vi også har noget energi, når ikke det blæser eller når solen ikke skinner. Og der er brint bare et rigtig godt produkt. H2 Energy Esbjerg, de er jo sjov nok også forankret. Alene navnet siger det jo i Esbjerg. Det er en stor international koncern, men de har lige nu gang en udbygning i Esbjerg, hvor man vil producere brint. De får jo rig adgang til strøm i Esbjerg fra Nordsøen af, fra de her vindmøller. Og så vil de så rørforbinde brint til Fredericia. Og hvad er brint egentlig for en størrelse, og hvad skal man bruge det til? Der er selvfølgelig mange, der snakker om, at man kan bruge brint til personbiler, som vi hører her bagved. Det kan man også. Men brint bliver faktisk allerede brugt rigtig meget i dag som energikilde ud i industrien. Raffineriet for eksempel bruger brint i forvejen i dag i deres produktion til at raffinere olien. Alle mulige andre industrier har det som energikilde. Og det der er det gode ved den brint, der kommer her, modsat den brint, der bliver brugt mange steder i dag, det er, at det her det jo er grønt brint. Altså brint, der kommer ud fra vedvarende energikilder, frem for brint, der er produceret på et eller andet fossil brændsel. Og på den måde til at understøtte den grønne omstilling, så er brint bare helt vildt godt. Brint, det kommer til at blive en ressource, verden skriger på. Lige nu Tyskland har jo en kæmpe opgave i at omlægge deres produktion, og de bruger jo russisk gas i dag, og der er brint jo en af nøgleaktørerne. Og så har brint den fordel, at det er nemmere at transportere en strøm. Jamen, vi er godt med på, at strøm det er en ledning, men de mængder energi, der skal igennem, så er brint bare noget bedre for de her udviklere at få distribueret rundt. Her er det så meningen, at de laver en distributionskanal, så de kan få brint rundt ja, dels til industrien, men også til transportkæden. Og vi har sat sig hårdt på, og netop, og det er ikke noget, vi siger så højt, som andre kommuner gør, men vi er faktisk knudepunkt her, ja, det ved vi godt, vi er, som med motorvej og alting, men i den grønne omstilling er vi nøgleaktører. Der er 6 steder i Danmark, der er udpeget til at skal gøre en særlig forskel af Klimaministeriet. Ja, det er de 5 store byer, og så Fredericia. Så vi tillader os at kalde det for de 6 store byer, der har fået en opgave her. Og en af opgaverne, vi har her, det er jo det der med, hvordan kan vi lave brændsler til fremtiden. Og raffineriet er jo selvfølgelig i sig selv en nøgleaktør i det. Vi skal ikke forestille os en fremtid, hvor vi ikke har et raffineri i Fredericia. Nej, tværtimod. Men de produkter, der skal raffineres i fremtiden, bliver jo grønne brændsler. Og til det, der skal man bruge 2 komponenter. Den ene, det er brint, og den anden, det er CO2. Og til sammen, så er det jo så det, der kan give, at for eksempel flyver, de kan komme op og flyve. Det er lidt svært for en flyver til at lette på batterier. Den bliver enormt tung i maven til en flyvemaskine. Men der kan man så lave nogle grønne brændsler, og det er det, som Fredericia bliver rigtig dygtig til i fremtiden. Og der er fart på udviklingen i Tavlo. Det er der ingen tvivl om. Der er fart på i Tavlo, som du rigtig nok siger. Og over de sidste år har vi jo solgt rigtig meget erhvervsjord, særligt til transport og logistik. Vi har også Googles datacenter. Men det vi også begynder at se nu, det er de her grønne virksomheder, som har fået øje for Fredericia. Og det er der nok flere grunde til, de har. Dels så ser de jo, at der er noget at omstille, altså hele transportsektoren bor her jo. Der, vi er allerede nu er ved at blive bygget en brintfabrik i Fredericia, det er så ude ved raffineriet, det her det er brintdistribution. Her i Tavlo, der bliver der også en, ja, man kunne sige, en brint-tankstation, hvor lastbiler 500 om dagen kan få brint, men der skal noget ind i det. Så der er noget at omstille for dem her. Så er der noget andet, der er virkelig interessant, som vi måske ikke taler så meget om her i Fredericia. Det er, at vi har det der såkaldte TWIS-net.
altså et varmetransmissionsnet, som gør, at det vi tager for givet her i Fredericia mange steder, og vi drejer på hanen, på det varme vand eller på vores radiator, så kommer der fjernvarme igennem. Og det her net, det er jo et net, der er bombygget historisk i Fredericia, klar til at kan tage imod overskudsvarme. Så det er ret attraktivt for de her virksomheder at etablere sig et sted, hvor der er både adgang til fjernvarme, men der er også mulighed for at komme af med overskudsvarme. Det er nok ikke det, der lige er tænkt her at komme af med, men det er der rigtig mange andre af de her virksomheder, som ser. For eksempel, når man skal lave brintproduktion, det giver en masse overskudsvarme. Hvordan skal man komme af med det? Et raffinaderi, det var der Tvis nede i sin tid kom. Ja, raffinaderiet, de leverer faktisk det, der svarer til 25% af varmeforbruget i Vejle, Fredericia, Kolding, Middelfart tilsammen i bare overskudsvarme. Så det med, at vi har det net, det er ret godt til den grønne omstilling. Men der er dog fortsat erhvervsjord at sælge. Ja, der er blevet solgt rigtig meget erhvervsjord i Fredericia. Og ja, på et eller andet tidspunkt, så slipper det jo op. Geografisk set er vi jo faktisk en lille kommune. Vi er den mindste landfaste kommune uden for hovedstaden. Der er stadigvæk varer på hylderne, og stadigvæk muligheder i den nuværende kommuneplan for at tage mere erhvervsarealer ind. Men på et eller andet tidspunkt, så skal vi også have en snak med os selv. Skal der stadigvæk være et sted, man kan bo også, og lave nye byggegrunde for eksempel? Skal der stadigvæk være en tør grøn område at kigge på? Så er der jo, altså så har vi jo bare de ressourcer, vi har, og den mængde af jord, der er i Fredericia. Men der er stadigvæk plads til væksten, og vi er også i dialog med andre virksomheder, der stadigvæk kigger på Fredericia, så vi er langt fra færdige. Når et stykke erhvervsjord er solgt, så er næste skridt, at der skal laves lokal planlægning for området. Og det er klart, at når man håndterer sådan nogle stoffer, så skal man jo anskueliggøre, at man har totalt styr over det, og det bliver jo en risiko. Men vi har rigtig god erfaring. Der er jo allerede andre virksomheder herude, som håndterer den type af energier på forskellige sæt og vis. Det, som man kan sige, at er det vigtige, det er jo, at der bliver, at tingene bliver håndteret korrekt. Og det er jeg helt overbevist om, at det skal vi nok også få kommunikeret med borgerne i Tavle op, hvis den utryghed skulle være der. Hvad er det for en størrelse? Så kommer der jo en lokal planlægning nu her, hvor de ting bliver belyst. Trafikken i Tavlov bliver ikke mindre. Jamen, der kommer allerede mange lastbiler i Tavlov, og jeg ved jo også, at mange, der bor her eller skal forbi området allerede nu, er voldsomt presset af trafik. Men folk begynder også at blive voldsomt presset af vejarbejde. Og det vejarbejde er der jo en grund til. Det er jo ikke bare for at genere borgerne, at vi laver vejarbejde. Det er faktisk, fordi vi er ved at håndtere den trafik. Så over de næste år, jeg er ked af at sige det, så kommer der til at være rigtig meget vejarbejde i området. Det gode er, når vi er på den anden side, så har vi et vejnet i omkring Tavlov, der er dimensioneret til opgaven.